Værsgo udkom jo i 1973, det vil sige året efter, at Danmark havde sagt ja til at gå ind i EF, og der var der mange mennesker, der var imod, var meget usikre på, at det bare var sådan en eller anden kapitalistordning, hvor vi skulle have støtte til landbruget, men sælge ud af vores identitet. Og samtidig var det en 73. år, hvor der var meget arbejdsløshed, der var oliekrise, øhm, der var store strækker på arbejdsmarkedet. Altså en tid, hvor tingene var lidt faldet, ved at falde fra hinanden, og hvor følelsen af et fællesskab, som jo meget var det, der havde borget Danmark frem i årene for inden, den var ved at falde, falde fra hinanden. Og så kom Kim Larsens plade som en slags modsvar, og prøvede på en eller anden måde at fortælle om de små fællesskaber, værdien af de små fællesskaber. Værsgo er en plade, som først og fremmest har et ord knyttet til sig, nemlig ordet umiddelbarhed. Det er en plade, der på en eller anden måde er i gulvhøjde, lavet nogle ganske få musikere, overvejende akustisk, og man har så den her følelse af, at det er nogle folk, der sidder over i hjørnet af stuen, af ens egen stue, og spiller sangene, mens man hører pladen lyden er øh, overvejende akustisk, det vil sige akustisk guitar, øh, der er det klaver, der er noget kor, øh, der er nogle ganske få andre instrumenter, men altså, der er jo ikke sådan bas og trommer på, det er ikke de store rock op. Så lyden er afdæmpet, og det der jo sker, når den er det, det er, at der bliver mere plads til vokalen. Vokalen skal ikke ligge og kæmpe med trommerne om at få opmærksomhed. Man behøver ikke at lægge vokalen så langt frem i lydbilledet for at få den, få den, hørt, for der er ikke så meget lyd omkring Kim Larsens stemme. Og det er måske en af hemmelighederne bag et at være at er, komme så langt ud, som den er, at der virkelig er plads omkring Kim Larsens stemme, og dermed også om hans melodier og om hans tekster, altså hans fortællinger. Den har også det her med, at alle folk bliver som så godt humør, når de sætter den plade på. Alle folk bliver som så glade jeg snakkede en gang med Jens Undmark fra Loveshop, som fortalte, at han lige var nede og købte en ny, fordi den må skulle slidt op, den gamle. Han havde den med gramofonplade, selvfølgelig. Den var blevet slidt op. Han skulle have en ny. Og det siger noget om, at det er en plade, man sætter på, når man bare har lyst til at rense luften og høre noget musik, som bare er... Man forbinder med noget meget positivt, og forbinder med noget, der bare øh, sker rent igennem. Altså, man bliver virkelig i godt humør, når man hører den plade. Og hvad det så skyldes, det skyldes, at øh, Kim Larsen er utrolig veloplagt, hans bane er veloplagt. Det skyldes, at det hele er lavet på nogle meget få dage, det vil sige, at der er en anden spontanitet omkring det hele. Det skyldes, at det er knaldhammerende gode sange. Der, der er sikkert mange, mange grunde til det, men altså, øh, man bliver i godt humør, når man hører den. Vi har alle sammen lært gasolin og Kim Larsen kendte i vores barndom, og det, det, det forlader os aldrig. Og så sker der det, når vi bliver voksne, og vi ved med at vende tilbage til det og høre det igen og igen. Øhm, og det tror jeg er med, med til at gøre, at Kim Larsen og gasvinen står for mange mennesker som noget af det største, det mest definerende i dansk rock overhovedet. Og det vil jeg også gerne være med til at skrive under på, at altså, sådan er det. Jeg tror, at både Kim Larsen og Gasoline er, en slags, er blevet en slags DNA-materiale i dansk rock. Øh, og det er de blevet af flere grunde. For det første fordi, at musikken øh, har stået så stærkt. Øh, en ting det er, at det stod stærkt i sin samtid. Men det, det er der så meget musik, der gør, at altså, Aqua var jo også store i 1997, uden at de står så stærkt i eftertiden. Øhm, men sangen er blevet hængende, det, man er ved med at forholde sig til Gasolin, Så det ene ting det er, at sangen har, har, har været stærkere, man er ved med at have lyst til at, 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 at spille dem. En anden ting det er, at de har inspireret mange bands og solister gennem tiden, at utrolig mange navne har et forhold til, til Gasolin og til Kim Larsen. Hver gang man hører værtsko, så bliver man mindet om nogle melodier, man har i baghovedet i forvejen. Og det gør man jo kun, fordi det er så stærke melodier, at man kan huske dem. Så jeg tror også, det er virkelig en af grundene til, at hver sko står så stærkt, som den gør.